HealUp Max Medium er en helløfter primært beregnet til immobile patienter. Puden har et særligt højt sejl under foden, som støtter ekstra ved langtids sengeleje. Den kan bruges til den samme patient gennem længere tid og leverer sin hygiejniske lille pakke, så den er nem at tage med og opbevare. HealUp Max Medium er ren, men ikke steril. Udover selve helløfteren indeholder pakken en standardadapter til oppumpning, et pusterør til manuel oppumpning, en afdækkelabel til at placere over ventilen efter oppumpning og en brugervejledning. Vedlagt er også et ekstra bånd, som efter behov kan støtte puden til benet. Fold helløfteren ud og sæt pumpen i den selvlukkende blå ventil, til den sidder stabilt. Og pump op. Vi har tre forskellige pumper. Du kan bruge alle pumper, så længe stussen passer i ventilen eller den medfølgende adapter. Har du ingen pumpe, kan puden pustes op med munden ved hjælp af det medfølgende pusterør. Pump puden op til det omsluttende papirbånd, stop op, springer og fjern pumpen. HealUp er nu klar til brug. Sæt helløfteren på patientens fod. Luk stroppen over åbningen. Tjek, at hælen er løftet ca. 1,5 fingerbredde fra underlaget. Er hælen løftet for meget, lukker du luft ud ved at indsætte pumpen i ventilen og trykke på udluftningsknappen. Alternativt indsætter du den medfølgende adapter. Er hælen løftet for lidt, pumpes lidt mere luft i. Du kan gøre begge dele, mens HealUp sidder på foden. Husk at tjekke løftehøjden mindst én gang i døgnet. Er der behov for ekstra fixering af puden, kan du anvende det medfølgende farvede bånd. Når patienten ligger i sengen, skal det sikres, at der ikke er overstrakt knæ. HealUp Max Medium har nogle vigtige egenskaber, der giver en række fordele. For eksempel den ydre beklædning af filt, der leder fugt og varme væk fra huden, og som sikrer, at huden ikke klæber til puden. Der er gjort plads til akillessenen imellem de to bærende celler. Cellerne er affasede, så læg og knæ ikke belastes unødigt. Sejlet og luften under foden forebygger dropfod. Der er åbent til hælen og gjort plads til malleolerne for at sikre fuld aflastning. HealUp kan aftøres med en fugtig klud, sprit eller klorhexidin. Denne video er et supplement til den medfølgende vejledning.